tager du, ja, så tager du og lukker den der op, uden at have fingrene ind foran, når du gør det. Altså, ja. Sådan der, yes. Og se, nu er den stadigvæk sikret, men nu peger du kun henad, og så trykker du den der ud. Den røde, yes. Sådan der, nu kan du skyde. Og yes. Lille bitte. Jeg skyder op i luften. Nej, nej. Yes. Ja, ja. Åh. Ja, jeg fik den. Åh. Det er sådan, man gør det. Skal vi. Sådan, nu. Nu er den sikret. Går vi sådan ned i jorden. Og så holder vi den kun derovre. Og så skal du trykke den her lille en frem. Sådan der, så er den klar til at skyde. Yes. Så, prøv at se. Det var firkanter før. Nu er de ødelagte firkanter. Det er lille. Jeg ser det. Der ligger sådan nogle små kover og blystumper. Og der ligger et havl deroppe. Thank you.